er nu lukket. For at Lokes ild ikke stikker af. Det er så dejligt, at det kan være så mange forskellige. Jeg bliver virkelig rørt, når de unge mennesker, de står og siger, hvad de siger. At de kan mærke, at de kommer ind. For det er også det, der gjorde, at vi andre kunne få gang. Cirklen nu åben. Alle kan gå frit. Thank you.